Jeg har mødt Miss Frankrig, jeg har set Miss Chile. Næsten alle verdens flotte misser har jeg mødt. Billedskønne var de, og som de kunne smile. Men da jeg kom hjem igen, så mødte jeg en sjællandsk pige. Og hun var det sødeste af alt, hvad der er sødt. Lille fregnede Louise fra Carise blev Miss Faxe nu i år. Alle drenges hjerter slår, når hun gennem byen går. Lille fregnede Louise fra Carise er så blond som ruen strå, og den dejligste, som jeg i verden så. Hun skal ikke laves om og have lagt ting og dresseres til bikini-mannequin. Som hun er hun så livlig som en juni-kløverind. Hun får aldrig diadem og hermelin, men hun synes også selv, hun er så fin. I sin nye lærredskjole, der er blå som en lupin. Lille fregnede Louise fra Carise er så blond som ruens strå, og den dejligste, som jeg i verden så. Skal ikke laves om og have lagt tang og dresseres til bikini-mannequin. Som hun er hun så livlig som en juni-kløverind. Hun får aldrig diadem og hermelin, men hun synes også selv, hun er så fin. I sin nye lærredskjole, der er blå som en lupin. Lille fregnede Louise fra Carise er så blond som ruens strå, og den dejligste, som jeg i verden så.